Der nævner det den lige igen. Hold selv telefonen. Alle hestene? Ja, tak. Okay. Hold telefonen selv. Okay. Late, Midnight, Alex, Macy, Preacher, Hubert, Stjerne, Anemone, Prisvallen, og Cola, og Fifi og Princess, Frøken og Line, og Madame, og Glamour, Felix og Pocahontas, og Macy har jeg sagt. Og så må der næsten også være... Nej. Jo, så er der også Aram og Sambo. Og... Dolina og Donau. Det var Emmett, Rudy og Bella. Har jeg sagt Glamour? Nå, men Glamour, hvis jeg ikke havde sagt det. Og så har vi jeg tror, det er nogenlunde dem, jeg kan huske.